Vi har et tilbud til forældre, ikke mindst elever, som sidder derhjemme og måske ikke kan finde ud af, hvad de skal gøre for at blive ved med at holde de små hvide sæds... Nej, undskyld. Der kommer et bud på. Den tror jeg vil have stå. Ja. Nå. Det er det newskole.dk. Der kan man gå ind og gøre sig klogere på for eksempel Pave Frans. Og der er undervisningsmateriale, og der er alle mulige ting. Prøv at gå derind.